Når du har syet dit bukseben sammen i sidesømmen, så laver du en strimmel, og den skal være omkring dobbelt så lang som buksebenet. Og den her strimmel er så 10 cm lang, men du kan lave din flæse lige den længde, du godt kunne tænke dig. Nu skal du til at sy rynketråden på flæsen. Start med at sørge for, at du har cirka 1 centimeter sømrum, og indstil maskinen, så du syr med så lang en stingbredde som overhovedet muligt. Her hedder den 5 på min maskine. Det virker bedst for mig, hvis jeg syr lidt hurtigt, og det er vigtigt, at du ikke hæfter ende, hverken i starten eller slutningen af stoffet. Og sørg for, at der også er lidt tråd i begge ender, når du slutter. Det gør du igen, og her der sørger du for, at der er cirka 0,5 cm fra den første stingrække til den næste. Og så er det bare at gøre præcis som du gjorde før. Sy hurtigt, lang stingbredde og hele vejen ned til bunden. Find midten af din flæse. Jeg plejer lige at folde den på midten og stryge med strygejernet. Bagefter så sætter jeg den fast med en nål på selve buksebenet. På den her måde så sikrer jeg, at flæsen bliver sådan nogenlunde jævnt fordelt. Bagefter så finder du de 2 øverste tråde i den her rynkesyning, du har lavet. Både den første og den sidste syning, du lavede. Og når du ligesom har fået dem skilt ad, det kan være lidt svært, her bruger jeg lige spidsen på en tegnetrekant, så er det at hive i de tråde, så stoffet det rynker. Og her skal man lige være opmærksom på at få delt rynkerne, så de ligger nogenlunde jævnt på stoffet. Og selvfølgelig gør det på begge sider af den knappenål, du har sat til at starte med. Når du har rynket hele vejen hen på buksebenet, så skal du sy mellem de 2 rynketråde på symaskinen med almindelig stingbredde. Bagefter så fjerner du selve trådene fra rynketrådene, og det er bare at finde trådene og hive dem igennem. De er meget nemmere at få ud, fordi de netop er syet med en lang stingbredde. Når det er gjort, så enten zigzagger du eller overlokker du kanten. Og sådan ser det ud, når du har påsyet din flæse, og det er sådan set bare at gå i gang med at sy resten af buksen færdig. Hvis du har brug for hjælp til at sy bukserne færdig, så kan du se min anden video, som forklarer, hvordan man syr et par nemme børnebukser. Tak fordi du kigger på min video.